I Surah Mu'minun bliver der nævnt nogle forskellige af de troendes egenskaber. I vers nummer 3 læser vi, وَالَّذِينَهُمْ عَلَى اللَّغْوِ مُعْرَضُونَ. Det vil sige, de der vender sig væk fra det, der er ligegyldigt. Der er selvfølgelig det, der er overfladiske verser, og så er der den lidt dybere mening. Det overfladiske verser er, at de, som nævnt bogstaveligt talt, vender sig væk fra det, der er ligegyldigt. Det vil sige, hvis der er nogen, der taler ligegyldig snak, noget som der ikke er nogen nytte i, vender de sig væk fra det og spilder ikke deres tid. Så herfra finder vi ud af, at en troende ikke spilder sin tid. En troende bruger sin tid på den mest optimale måde. Det betyder ikke, at man konstant beder, eller konstant laver dua, eller konstant læser islamiske bøger. En troendes tid er opdelt på forskellige kategorier. Noget af det er, at man øger sin islamiske viden. Noget af det er, at man øger sin viden på andre fronter. Noget af det er, at man arbejder. Noget af det er, at man bruger tid på at komme tættere på Gud inden for den mere personlige afdeling. Det vil sige, det er, at man beder til Gud, laver dua, taler med Gud også, laver muhasaba af sine handlinger, det vil sige, gennemgår sine handlinger i løbet af dagen, osv. osv. Og noget af det er, at man slapper af, og det skal der være tid til. Hvis man ikke får slappet ordentligt af, kan man heller ikke udføre de andre handlinger korrekt. Det, som der er vigtigt, er, at man bruger den rette mængde tid på hver af de her forskellige kategorier. Så at hele dagen ikke kun bruges på afslapning, men en del af dagen bruges på afslapning, så man rent faktisk får nået noget i løbet af dagen. Det er det, som vi finder ud af ved at kigge på overfladen af det her vers. Når vi går lidt dybere ned i det, finder vi ud af, at larven også tit bliver brugt omkring nogle af de ting, som der decideret ikke er tilladt. Det vil sige ikke nok med, at det er ligegyldigt, og man ikke kommer fremad via de her handlinger, men at det decideret også er noget, der får en til at komme til at gå tilbage. Det vil sige med andre ord, de handlinger, som der er forbudte. Så det gælder både de handlinger, der er forbudte, selvfølgelig, at man som troende skal afholde sig for de her handlinger, men det gælder også handlinger, som der i sig selv måske ikke er forbudte, men noget, som man ikke kommer fremad med, noget, som man ikke kommer nærmere Gud via. Alle de her handlinger er noget, man skal afholde sig fra som troende, og det er en af de egenskaber, som de troende har, som der er nævnt i Surah Mu'minun.